Hej og velkommen tilbage til noget online GTA sammen med en af mine venner, og han er host. Og yes, vi spiller Rockets vs Insurgents, som I kan se derovre, og yes, der er 10 inde, så det bliver ret fedt. 5 mod 5. Yes. Og jeg vil ikke købe super heavy armor, det er dumt. Spiller mod 3. Lol, fuck, hvor nederen. Ej, det er nederen. Vi er fucking 5 mod 3. Lol, det er en fed mask, ham der. What the fuck, en fed mask? Okay. Okay, vi starter med raketter. Lol, Mathias, prøv at tænke, hvis man gjorde det med de der raketter der, som man fik til lidt år. Kunne det gå fedt? Okay, hvem tager du? Okay, så ham baby. Okay. Midt er midt. Okay, det går. Det var langt fra. Lol. Lol. Hvem ramte ham midt der? Okay, godt. Du rammer faktisk også. Okay. Der er ikke så mange, og den ene faggot, han gider ikke stige ind. Hvor en dum. Og jeg vil godt lige gøre first person, så jeg kan se, hvordan det er. Wow! Bare flæk ham nu. Ej, hvem skød på mig? Hvad? Ej, undskyld. Undskyld. Ja, nu har jeg... derovre. Nej! Ja. Hvorfor siger den ene faggot igen? Hvor en dum. Jeg rammer træet. Puh. Han kan det. Sådan her rammer man ham. Boom. LOL. Han dodgede den lige for sindssygt. Nej, det var tæt på. LOL, den er en. LOL! Hvordan fuck kom han derned? Hvor Svend... What? Ej, det der må jeg ikke se på. Går lige first person mode. Ej. Fuck, det er creepy i first person. Yes. Ja. Alle skyder bare på ham. Tak. Nå. Prøv at se, hvor Svend dernede. Ja, men vi kan ikke dø, eller... han kan ikke dø, fordi jeg skyder på ham. Det er sjovt. Fordi jeg kan bare flække hinanden. Det var selvfølgelig lidt dårligt lavet så. Jeg ramte ham faktisk. Ja, han dør nu, han gør. Okay, den var for høj. Yes, han døde her. Woo! Der er mange, der spørger, hvorfor jeg hopper ned. Jeg gør det med vilje, bare fordi det er sjovt. Hvad? Hvad? Dø. Okay, de fik 3000 vælgere. Okay. Og yes, vi har klaret Human Labs, så jeg har unlocket Night Vision. Men jeg har hørt fra Gagspeak Gaming, at det ikke nytter, og nu er vi fucking Insurgents. Og jeg er fucking god til det. I'm the best. Jeg går Mathias. Ja, også Mathias, han er fucking også god. Og LS, det står for Los Santos. Lol, jeg har aldrig set det der skilt der. Nice. Jeg står ind i den grønne bil. Jeg gør det så... jeg gør det sgu ikke først på den. LOL. Alle hopper bare op. LOL, commit suicide. LOL, hvem er den gule? Nej, han er en traitor, han er. Ej, Mathias. Fuck you. Lol, han dør nu.
Nej! Kom så, Mathias! Ej, fuck. Tak. Lol, hvorfor sig? Fuck. Ej. Nå, du var lige... Nej, fuck, de flækker hinanden, det gør. Ej, der er kun en enemy tilbage, ham og jeg. Ikke? Kom så på taget. Yes, hvor en dum. Oh yeah. Fuck, hvor I go. Og det er min lækre mus, som I ikke kan se, men det er en MMO. Ja, jeg synes det er lidt unfair for dem. Ja, og vi kan jo bare invadere dem med missiler nu jo. Og hvis vi alle sammen gik efter en, så var det længe død, så. Lad os simstanding. Jeg kan også prøve at lave et race, hvis det er det. Så kan jeg lige skrive ned i kommentaren, hvis jeg skal eller ikke skal. Eller der kommer man på, om den her får 10 likes. Eller ej. That's the question. Fuck, jeg har lyst til at være flippet og bare gå ind foran. Nej, hvor dum. Ha! Nej, det gør du ikke nu. Woo! Kom der! Hvad fuck han er dum om der? Mathias, hvad fanden? Jeg rammer midt her. Ja. Mathias, fuck, du lå lige ned. Ej, nej, Mathias, du. Ej, det der var nederen. Men ja, det kan ske. Og vi skal lige have nogle rockets. Er du sikker? Nej, jeg kan ikke. Den der pind. Kom der. Nej. Lige ved siden af ham der. Det var tæt på. Hvis jeg satte det epic effects over, tror jeg nok, jeg kunne klare det. Jeg står bare skyde på det der batteri. Næsten. Fuck ham. Han var lige for død. Fuck, det er lidt sjovt over ham der. Kom der, flæk op. Kom der. Du kan godt. Nej, flæk op noget, din flæk. Lad være med den anden gut. Hvem? Lol, det her drunk mode. Ja, hvis vi får den ene. Hvad sker der, mand? Der er meget af de der effects der, mand. Det er jo total drunk mode, det her. Han står på kanten. Big news, everyone. Whistles. Nej. Weasel news. Last team standing, Rocket vs Insurgent. Wow! Lol, er det kun ham tilbage? Er det kun ham tilbage? Fuck, hvor er de dårlige, mand. Nej, det er jo et lort. Ej. Nej, det er jo vildt. Nej, han prøver at gøre det. Eller hvad? Hvad fanden laver han? Han er skifuld. Ja. Kom så, midt der. Nej, det der må gjort ondt, det der. Ej, hvorfor skød den anden ikke, mand? Fuck, han er dum. Ej, det er sgu da helt vildt for dårligt, ja. Vi er meget bedre.
Jeg kan ikke få været med... Jo, vi vandt den her! Lol, der er et helt minut tilbage. Kom så! Ja, ja. Men vi har vundet den her. For at få en dum ham der. Nå, hvad? Fuck. Det var sgu tæt på. Jeg tror, de spiller i first person. Nej, ja, flæk ham. Ja, de skal sgu. Kom så. Fuck. Nej. Ja. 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 Han tog ikke nogen ny intelligent. Lol. Låse. I den noget. Ej. Ja. Fuck, de fik 9000. Ja, 9900 et eller andet klart. Det er nok fordi ting gik ud, og han var den eneste. Men nu er vi Insurgent, vi er fucking gode til Insurgent, det gør Mathias. Det er så vildt. Jeg glemte timeren igen. Åh nej. Åh nej. Er der ikke nogen rød i en? Der er en fed bil. Bare skal ikke. Okay, vi tager den grønne her. Ja. Jeg elsker. Hvilken farve er du? Er du rød? Nej, det var du ikke. Du er ikke rød. Først sked. Var han død engang? Lol, du fandt mig også grøn. Kom, vi blokker ham. Fuck, hvor vil jeg mod dem. Lol, så blokker de dig. Han bliver bare skudt efter ham der. Kør nu, din lort. Ej, det var dumt, det var dumt gjort, det var det der. Fuck, hvor en dum. Den der skal de væk fra vejen, du. Det var meget bedre. Nej, det er noget. Nej. De rammer ikke med der. Overhovedet. Hvad? Er der en helikopter? Hvor fuck er den? Der er sgu ikke nogen helikopter, der er ikke. Der er ikke nogen helikopter. Eller... Og det er der bare ikke. Nada. Jeg vil teste her ham. I want to get on the roof. Kom med... Hvad fuck? Hvor fuck skal I hen? Er der en helikopter der? Hold nu kæft, der er der ikke. Er der? Mener du det? Fuck, hvor fedt. Han er i gang med at til herovre. Fuck, hvor han dum. Jeg gemmer mig op bag her. Hvad fuck mener du med det? Der er 2 minutter og et eller andet. Nå, der for... Nå. Det er godt. Du skal fandme være hurtig.